Hey og velkommen til den her video. Jeg kommer til at fortælle jer nogle rigtig vigtige ting, som jeg er 100% I ikke ved, og som jeg er 100% at I virkelig vil være glade for at få at vide. Sådan. Det er virkelig vigtigt at vide. Okay, så den første ting, det er, at hvis det er lørdag, så er det weekend. Og det er bare, hvis man er sådan i tvivl, er det weekend nu, er det weekend her i ferien, og sådan, når man ikke går i skole og sådan noget, hvornår er det weekend, hvis det er lørdag, så er det weekend. Husk rigtigt. Hvis det er lørdag, er det weekend. Ja. Den anden ting, det er, man kan godt drikke cola. Det er til at drikke. Man kan sagtens drikke det. Ja. Sko er ikke make-up. Man tager ikke sko på øjenløb eller sådan. Altså, det er ikke make-up. Det er ikke egnet til make-up. En gang jeg troede det sådan, men så fandt jeg ud af, at sko er ikke make-up. Det er to vidt forskellige ting. Sko, det er til at tage på fødderne. Make-up, det er til at tage i ansigtet. Det er sådan lidt det samme, du ved, det til at tage på, men det er ikke det samme. Altså, jeg troede det også en gang, så jeg forstår godt, at I tror det. Men det er det ikke til. Ja. Altså, jeg tror, der er mange, der sådan går lidt og tænker over sådan, er jeg barn? Er jeg voksen? Hvad er jeg? Men hvis du er 14 år, så er du teenager. Så hvis du er 14 år og tænker sådan lidt, er jeg barn? Er jeg, hvad er jeg? Er jeg bare en teenager? Hvad er jeg? 14 år, så er du teenager. Jeg er det i hvert fald ifølge et eller andet. 13 år, så er du også teenager. Jeg kan ikke svare på, om du også er barn, men altså, 14 år, så er du teenager. Jeg er 14 år, jeg er teenager. Hvis man mangler en finger, så har man 9 fingre. Det tænkte jeg også bare sådan, det vidste de ikke. Og det er sådan ret vigtigt at vide, at hvis man mangler en finger, så har man 9 fingre. Så ja, velkommen. Jeg ved godt, de havde meget brug for at vide det, så ja, det var så lidt. Det skal I ikke tænke på. Ja. Kender I det der, hvor man går hen til en, og man tænker sådan, er du døv? Ja, okay, hun er døv. Ja. Døv kan ikke høre, hvad du spørger om. Altså, hvis man er døv, så kan man ikke høre, hvad folk spørger om. Og jeg ved godt, det har I virkelig bare gået og undret jer over. Og her kommer svaret. Hvis du er døv, så kan du ikke høre, hvad folk spørger om. Eller hvis der er en døv, så kan den døve ikke høre, hvad du spørger mig om. Jeg har virkelig brugt lang tid for at finde ud af det her. Og jeg fandt ud af det, så velkommen. Ja. Nummer 8 er, at en abe, det er et dyr. Ja, det er bare nummer 8. Okay, den er seriøst så vigtig at vide. Fordi hvis du ikke ved det, hvilket du ikke gør, du ved det ikke endnu. Hvis du ikke ved det, så er det sådan lidt virkelig et problem. Så vand er sundere end sukker. Ja, det var det. Den sidste, det er, at alle smartphones har touch. Så hvis du har en smartphone, så har den touch. Hvis du har en iPhone, Samsung, som en smartphone. Jeg ved ikke, du får Samsung, hvis de whatever. Sidespor. Alle smartphones har touch. Tak fordi du så med i den her video. Jeg håber virkelig, du kunne bruge nogle af de her sådan, facts til noget. Fordi at jeg virkelig brugt lang tid for at finde ud af nogle af dem. Fordi det er bare sådan, altså, hvor mange fingre har man, hvis man mangler en finger, hvor mange fingre? 9. Jeg fandt ud af det. I know. Jeg er et geni. I hvert fald så kommer jeg til at lave flere videoer, så hvis du har lyst, så ses vi der. Ses vi. Ja. Og jeg gider godt lade mig med klø. Tak. Wow, jeg er langsomt til at afslutte den her video. Vi ses. Tak for at I så med. Hej.